Hallo. Altså det her, det forstår jeg ikke. Kender det, når man lige skal in the mood? Jeg har søgt på turn up songs. Party songs? Er det en party song? Det er det måske. Det er ikke det, jeg tænker om. Hej venner, hvad så, og velkommen tilbage. Det gik op for mig i dag, at det seriøst er en måned siden, jeg har lagt en video op. Det er sindssygt, hvor hurtigt tiden går. Derfor tænker jeg, at lave en gør dig klar med mig, hvor jeg så lægger dig makeup, mens jeg så snakker om, hvad der skete. Der sker ret meget, og det er altid lidt hyggeligt at snakke med jer og lige opdatere jer. Så det bliver blanding af pimp my ride, pimp my face, slash snak om alt det, der er sket. Vi har allerede mascara på, men jeg har ikke andet makeup på, så nu starter vi med noget concealer. Faktisk hovedårsagen til, at jeg ikke rigtig har lavet noget. Altså, jeg har haft eksamener hele januar. Jeg lige begyndt her i februar i skole igen. Og vi har haft renovation, og det kommer jeg også til at se sådan, i den her video, sådan før efter af vores køkken. Fordi efter et år, hvor vi har boet der, så har vi endelig fået renoveret med vores køkken. Det har bare taget så lang tid. Det skulle have taget sådan en uge. Eller vent, det skulle have taget halvanden uge, men også med at lave gulv i stuen og i køkkenet og i gangen. Men det er selvfølgelig trukket ud, sådan er det altid med håndværker. Eller sådan er det ofte med håndværker. Så nu er det taget 3,5 uger, tror jeg, og det er ikke helt færdigt nu. Eller det er sådan næsten færdigt. Der mangler små ting, og det er bare... Åh, jeg vil så gerne have, at det bare er færdigt nu. Jeg har faktisk filmet sådan lidt processen af køkkenet. Når det blev reddet, hele køkkenet blev reddet ned. Så jeg sådan filmet både, hvor det helt stort set helt røde. Og processen af, når de sætter køkkenet op. Men det er virkelig rart, at vi har et køkken. Vi mangler bare lige det sidste. Og det er så dejligt, at nu er vi endelig ved at være der, hvor vi siger så. Må de også godt skride de små håndværker. De er søde, men hver med at komme kl. 7 væk, når jeg kunne sove længere i weekenderne, ikke? Det satte dig. Jeg har bare lagt concealer, og nu har jeg faktisk nakket Julias palette fra Natasha Denona. Og den er vildt flot. Hun købte den sammen med mig i New York. Så jeg tænker faktisk at lægge lidt chiller makeup, fordi altså mig og øjenskygge, det sker ikke så tit. Men nogle gange sker det. I dag sker det. Jeg tænker også, at nogle klip ind her af køkkenrenovationen. 80% af videoen er syg, fordi jeg er syg for syg den sidste sådan, halvanden uge med feber og influenza. Og det skide irriterende, men nu er jeg sådan ved at komme på igen. Jeg tænker lige at få en update af lejligheden. Så det her, det er det nye gulv. Der er det rode, vi stadig ved at rykke tingene ind. Og så de fjerner faktisk dørtrinet mellem køkkenet, som lige er lort, og gangen. Lige nu er det hele kritisk, fordi vi er virkelig bagud. Vi er sådan en uge gået over tid. Nu er jeg begyndt at hjælpe med at bygge. Så nu er jeg i gang med at bygge døren til vores opvaskemaskine, for den er integreret. Så jeg vil lige give jer et lille update. Lige nu har vi VVS'er, men imens har vi fået sat blandingsbatteriet op. Så VVS'erne er lige gået, så nu virker gaskomfuret. Nu virker opvaskemaskinen også, men vi har bare lige få sat sin logo på, det bliver præcis sammen med den der. Så udover at det ser blot ud, så begynder det faktisk at ligne køkken. Køkkenet ser meget bedre ud, det er virkelig, virkelig rart. Så er der selvfølgelig også rigtig meget med uni, og det har bare taget sådan, så meget tid i det her semester, fordi vi har haft 6 eksamener. De pæne har kommet 6 eksamener. De fleste, altså de fleste jeg kender til, har måske sådan noget maks 4 eksamener på et semester. Vi har haft 6, og det har været mange af dem har været ret krævende. Det er sådan nogle åndssvage fag. Jeg ved ikke. Det ved ikke, hvor meget det siger jer, fordi jeg ved ikke, hvor mange af jer der sådan studerer eller sidder i studie eller sådan noget, men det er sådan noget kultursociologi, makroøkonomi, videnskabsteori, forbrugeradfærd, skriftlig sprogfærdighed. Og erhvervskommunikation. Og det er sådan, nogle af dem var sådan opgaver på 24 timer eller 42 timer. 42 timer. 48 timer. Og nogle af dem var sådan skriftlige på skolen i 4 timer. Det var rimelig hårdt. Never gonna fucking do it again. Altså sådan, 6 eksamener på et semester. Aldrig, gør det aldrig igen. Det er så meget godt, at jeg ikke skal gøre det igen. For de næste har jeg kun 3 eksamener. Det er meget mere overkommeligt. Hvad kan vi sådan noget brændt orange noget i dag? Det tror jeg faktisk aldrig, jeg har prøvet. Makeup og mig, altså vi er gode venner, men vi er ikke så eksperimentelle for det meste. Vi har fået svar fra de fleste af de eksamener der, og det er faktisk gået overraskende godt. Og fordi i gymnasiet, der var jeg ikke sådan, altså jeg var ikke en 12-tals pige, jeg var heller ikke en 10-tals pige. Jeg var en 7-tals pige. En gang imellem, der kunne jeg godt få et 10-tal. Jeg tror måske, jeg får 12 en gang i gym. Altså sådan, det er ikke noget at prale af. Nu er jeg sgu orange om øjnene. Indtil videre på uni, jeg har klaret mig overraskende godt, og det er fucking dejligt, at man laver to ting, man elsker. Man laver YouTube, og man går i skole, og det er ikke godt, at det ikke altid hænger sammen, som I kan se, der går en måned lige pludselig, før jeg laver noget. Men sådan, for det meste, prøver man at få det til at hænge sammen, og så kan man stadig godt klare sig godt, i hvert fald i den ene del, skoledelen. YouTube har haltet lidt. Det burde være lidt bedre, men det skal vi bare arbejde lidt på. Og bare back on track og alt det der. Det skal nok gå. Så længe der er styr på en af tingene, så kan man altid få styr på det andet også. På trods af, at YouTube lidt har lidt under mit univalg, så er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg går i skole. Jeg kan så godt lide at gå i skole. Jeg synes, det er hyggeligt. Og det er hårdt, og det er svært, og det her semester bliver også rigtig hårdt. Men sådan, hvis du godt kan lide det, du laver, så er det så meget det værd. Så kan det sgu være hårdt, og så kommer man igennem det, og så er alt godt igen. Så nu er jeg lige begyndt på det nye semester, som er 4. semester. Så det vil sige, at jeg er halvvejs gennem bachelor, som er på 6 semester eller 3 år. Så jeg er halvanden år igennem nu. Det er lidt vildt. Jeg synes, det er gået hurtigt. Jeg skal bare lige back on track. Nu er jeg så syg, og der er virkelig mange ting, hvor jeg lige skulle sådan have styr på det. Der er også nogle gange, hvor jeg føler ens liv, at tingene bare ikke kører på skinner, og tingene bare ikke går, som jeg gerne vil have det. Og det tror jeg bare, jeg har haft en lang periode her, hele december og hele januar, jeg var sådan lidt stresset over mit liv. Og sådan, nu begynder jeg endelig at kunne slappe af igen og få styr på mine ting, og sådan, det er virkelig rart. Vi prøver at putte noget guld på, der er sådan en virkelig pæn guld. Kan I se ham der? Jeg kan faktisk næsten ikke se, det kan man vel. Men når sådan hele køkkenet på plads, så skal jeg lige have ordnet stuen, og der er også nogle ting, for nu er vi meget jul og malet i stuen. Jeg kan godt tænke mig at lave sådan billedvæg, og sådan, nu er det nu, hvor vi sådan hele lejligheden skal være helt på plads, og det er vildt, fordi jeg boede der et år nu. Det er også fordi, jeg er lidt irriterende, fordi jeg er ikke perfektionist, men
det må godt, altså det skal næsten være perfekt før jeg er tilfreds. Eller sådan, det skal være præcis efter, hvad jeg sådan, har forestillet mig om mit hoved før jeg er tilfreds. Oh well, er det det, vi gør med øjnene? Ja, ja. Det er sgu det, det er lidt glimmer. Det er jo kun sjovt, at jeg gik væk fra makeup. Det er jo derfor. Det har lige præcis grunden til det. Jeg kan stadig godt lide lidt makeup, men jeg gør det ikke, oftest ikke på kamera. Det gør jeg lige også, når jeg gør det på mig som nu. Men jeg vil aldrig lave en decideret makeup tutorial. Og det er fordi, mine evner rækker ikke til at tælle. Vi skal bruge en blush. Jeg tager de her to frem. Men jeg tror måske mere, at jeg tager ham her, som ser sådan her ud. På trods af, at jeg har uni og jeg har YouTube, og så kan man måske tænke, har du så et liv ved siden af? Ja, det har jeg faktisk. Der er mange studerende, der har et job ved siden af, og sådan, bund og grund er YouTube jo også job. Eller det er jo ikke bare et job, men man kan også sige, at det er jo mit job. Men det er også min interesse og min fritidsinteresse på en anden måde, end et job nede i Superbrugsen vil være. Der er mega mange studerende, der har et job. Jobbet er jo også krævende, ligesom YouTube er, men nok bare på en anden måde. Men der er mega mange studerende, der klarer både at have et job, der fylder meget, og have studier. Det er jo lidt det samme, jeg kører. Der er mange, der er gode til at jonglere det hele, og det, jeg er også okay til det. Jeg skal blive bedre til det, men jeg er ikke elendig. Ej, jeg er fint nok til det, men det kunne godt være bedre nogle gange. Men jeg synes egentlig, det er sådan forholdsvis nemt at holde sit socialliv og have YouTube og have skole, fordi så har jeg mit fredag, jeg har fri hver fredag nu. Det er fandme dejligt. Jeg har faktisk været overraskende god til at søge mine venner, synes jeg, i hvert fald nogle af dem. Så sådan, jeg synes faktisk, man kan godt få det hele til at løbe rundt. Det er også det, jeg synes er det fede ved det, at jeg både kan få mit drømmejob, og jeg kan have min drømmestudie. Det hele går faktisk op. Det handler bare om, at man skal planlægge sin tid lidt. Og det er jeg semi god til. Semi. Der er nogle gange, hvor den glipper. Men jeg glæder mig sgu til, at jeg kan lave ting ude i køkkenet. Lave what I eat in a day, hvor jeg faktisk kan lave mad ude i køkkenet. Som ikke bare er pasta med ketchup. Er det alt sammen highlighter? Highlighterbørste. Er det den her? Så nu har jeg bare lige haft alle de eksamener og skulle lige igennem den. Og så kan vi komme tilbage og lave nogle videoer. Jeg skal bare lave flere vlogs, og nu rejser vi om... Okay, nu rejser lige om lidt. Nej. Om 2 måneder rejser vi. Skal vi til Portugal? Med John og Johns familie. Og det bliver faktisk virkelig sjovt, og der har vi planlagt, at vi skal være gode til at filme. Man kommer nogle gange ind og ud af YouTube, og man har perioder, hvor man er vildt motiveret, og så er man pludselig ikke så motiveret. Det er også nogle gange svært at motivere sig selv, hvis man også har andre ting at lave. Jeg har faktisk mærket, at jeg har faktisk oprigtigt savnet det, fordi det er virkelig hyggeligt. Jeg kan godt lide at snakke med mig selv, altså det griner at sidde foran kamera. Jeg kan godt lide det der med sådan at lægge noget ud, og så sådan få noget feedback. Det synes jeg skulle hyggeligt, det kan jeg godt lide. Nu tager jeg faktisk Novo Nordic en lip gloss, og jeg ved ikke, hvad farven er. Det er virkelig irriterende, fordi jeg burde tøs vide det her, ikke? Det burde det virkelig vide. At passe deres øjne, det gør den overhovedet ikke. Er vi ligeglade? Vi er ligeglade. Det passer skide godt til det orange i morgen. Nej, men det er okay. Men nu kommer jeg tilbage med nogle videoer. Jeg skal nok være meget bedre til det her, fordi det er fucking nede, når jeg er væk på YouTube. Men det var ellers alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Hvis I har nogle videoforslag, et eller andet, I gerne vil se, så må I endelig se til. Hvis I gerne vil have sådan en What I Eat in a Day, må I endelig skrive det ned i kommentarfeltet. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video.